Her ser du 2 cylindere. Til venstre en standard ovalcylinder, til højre en godkendt sikkerhedscylinder. En af de åbenlyse forskelle er, at sikkerhedscylinderen spændes omkring låsekassen med dobbelt så mange hærdede skruer som en standardcylinder. Dette gør sikkerhedscylinderen slagfast, så den ikke kan knækkes af, og det gør den yderst indbrudssikker. Den indvendige del ser sådan her ud. Den bliver skruet sammen med den udvendige cylinder omkring låsekassen. De hærdede skruer sættes igennem hullerne, som så skrues fast i den udvendige del. Til sidst sættes dækkapper og cylinderringen på. Dækkapperne findes i 3 farver: krom, rustfrit look og messing. Og selvfølgelig findes cylinderringene i de samme farver.